Hej Jens, hvorfor blev du mobil-DJ og ikke klub-DJ? Det er simpelthen noget at gøre med, at dengang man var helt lille, som 12-årig, der startede man med at kunne tage ud og spille til 40 års fødselsdag og 18 års fødselsdag, og så er det banket sig op lige siden, og så er det simpelthen blevet til halvballer og de store halvfester. Og jeg er så småt begyndt at bevæge mig i al klubbranchen, blandt andet her som i dag på Diskotek Ibs. Så det er ikke rigtig noget at gøre med, at man hellere vil være mobil-DJ som klub-DJ, fordi at, i mine øjne, så klub-DJ, det er jo det ultimative fedeste, man kan være. Hvad er den bedste og fedeste oplevelse, du har haft som mobil-DJ? Der er mange jo. Altså, en af dem, det er jo helt sikkert Danish DJ Awards, som jeg er nomineret til i år. Men udover det, så publikummæssigt set, der er der nogle haller, store haller over i Jylland, hvor der kommer op til 1.300 mennesker. Og det er helt sikkert noget af det fedeste kick at få, at der står 800 mennesker med hænderne i vejret, fordi at de elsker det musik, man spiller.